Man kunne bare se, at du stod der. Velkommen til. Så har vi bygges room til højre. Ja, med et dørværelse, så det passer jo meget godt. Ja, det kan man sige. God view om til haven. Altså, det ligner det helt samme størrelse. Ja, så har vi vaskerum herinde. Fryser. God opvarmningsplads. Røgalarm. Retro-røgalarm, vel at mærke. Det er en af de gamle, kan jeg se. Så har vi badeværelse herinde. Med varme i gulvet og varme til håndklæder herovre. Okay, stor brugsniche. Der er også toilet, kan jeg se. Ja, det er meget lækkert. Ja, det er smart nok. Så til højre her, og der er en garderoben her til venstre. I walk-in closet. Walk-in shoe closet. Så har vi Er der ikke går hen eller? Randers room. Hænger sammen med stuen også, som er normalt brugt til spisestue. Det er så hele mit værelse der. Fuck, det har været awesome. Stuen rundt her. Går man videre til master bedroom. Det er sådan cirka mere end dobbelt så stort som dit og mit bygge. Men det er jo ligesom hans piv, kan man sige. Så kommer vi ind i køkkenet her, som har de ting, det nu skal have, men som måske skal have en kærlig hånd på et eller andet tidspunkt. Retro M-hat. Lige præcis. Ja, det er en M-hat, du ser der. Ja. Og blak ved nogle hylder her. Der har vi haven, hvor man kan sidde og grille. Om et år. Baghaven der. Om et år, ja. Er det ikke om Så Og hvordan kommer man ovenpå? det gør man lige her. Og hvordan bliver man ved med at komme ovenpå der, eller hvad? Nej, det kommer til at være en trap der. Yes, så pauser vi den. Tak for den her gang.